Så har jeg lavet 4 for dig. Og få svar på en af sms.
Jeg skal lige måle mig om maven. Jeg skal lige måle min livvidde til, når jeg skal have fat i nogle bukser, nogle cowboybukser. Jeg skal have fat i nogle cowboybukser, jeg kan passe. Men lad os lige dokke. Det var mere for at rydde op alt det der, jeg fik købt. Fordi meget af det får jeg ikke mere af, fordi mine bud er for små. Altså, det vil koste mange penge at ændre min Mexalon til 65. Skal ændre det til, jeg ved ikke hvor meget, 74 eller så. Så det vil jeg lige kigge på. Bare hente fire store cola. Jeg skal ikke hente en mulaner. Selvom jeg har fået de der ekstra penge nu. Men der er så steder, der ligger, jeg ved ikke, en masse millioner. Tritanium. Ligger lidt der. Lad os bare hente, selvom det er mega lidt. 3000 titanium.
Så skriver sms'er nu klokken kvart i et. Det er bare sådan nogle bitte små 119 pyrite og 3000 totalt. Det er mere bare lige for at rydde op. Fordi jeg får nok ikke mere af dem. Jo, jeg får måske mere det der pyrite. Jeg får ikke mere titanium og alt det der. Nu lukker server ned om et kvarter. Vi kan lige nå at hente en mere eller to. Så lad os der, der er 87.000 pyrit her. Nej, jeg er blevet for tyk. Man kan ikke Levi's og hvad det nu hedder, Levi's, Copperbox og Brangler og sådan noget. Man kan ikke bare så lige bestille. Jeg har 120 cm lige vidt. Så scanner lige der. Skal jeg finde ud af, det mener jeg har. Så er der ikke noget. Skrædermålbånd. Jeg bruger sådan et målbånd her, men det er jo samme mål, så mener jeg 120 cm under min mave her. Der er det 120 cm, kan du se, der står. Står 120 cm her. Det kan også være 115. Noget 15 cm der. Så problem, jeg kan ikke tage, jeg kan ikke gøre det selv nu. Jeg kan ikke rigtig måle op det rigtigt selv. Så. Serveren lukker ned nu. Tænk på lige at komme til Lidl og hente det der kone så. Så vil jeg lige gøre klar. Og det er nok det den der station. Så vi kan også lukke, det bliver for stresset for mig, vi kan også lukke ned nu, fordi jeg kan ikke nå noget på 10 minutter der. Fordi så kan jeg kan nå at gøre mig klar. Jeg skal bruge 10 minutter på at komme tøj på og komme ud af døren, og så skal jeg hente ind, og døren er muligt, så tager man nærmest en time. Så tager man en time og kommer afsted og handle og tilbage igen. Jeg skal også på min netbank og lige flytte. Og 100 kroner over til min bankkonto, jeg bruger til at handle mad der. Så jeg tror, vi stopper nu, fordi jeg bliver for stresset der. Også tror jeg simpelthen, at bare det at dog tager mig flere minutter. Så. Nu koger solen ned, men jeg kan lige nærmest skifte bukser inden der. Jeg kan nu skifte bukser ind, når dokket er. Så. Så er min shorts her endnu. Min lange bukser på. Jeg tager simpelthen 100 år det der spil, så det der, jeg skal ikke bruge resten. De få år, jeg har tilbage i livet måske, jeg skal ikke bruge det på sådan noget åndsmænd noget som det her. Jeg forsøger at komme lidt ud, komme ind til København og sådan noget, komme til Hillerød, Helsingør eller andet. Nu er mine bukser på, nu er jeg hen, mine gummisko. Så nu er jeg simpelthen mine gummisko på. Jeg kan nå at
skifte tøj, den er dårlig nærmest. Skulle jeg have gjort det, da den lige kom, så kunne jeg noget skifte med en bluse også. Så den dokker stadigvæk, ja. Jeg kan nu binde mit snørbånd. Sådan der. Så jeg tror, vi stopper her, fordi det er irriterende, det at spille dem så sygt langsomt. Er det simpelthen, at man bliver irriteret på det? Det er det simpelthen så skide langsomt. Alting i det der spil tager 100 år. Så jeg skal først på min netbank. Flytte nogle penge over så. Det er svært på så stor min mave er. Svært at få bukser, der passer sådan noget. Alle joggebukser, men jeg kan ikke gå på restauranten i joggebukser. Sådan der fik jeg nu rullet lidt op, så lad os lukke ned. Kvits. Sådan er lukket der. Så vil vi skifte den her blus. Solen er koger ned, det betyder altså, at der bliver helt vildt varmt. Der er 30 grader, 31 grader, så